Jeg hedder Torge Sokus. Jeg er holdleder her fra Dansk Bokseklub i Flensborg, fra Dansk Gymnastikforening. Jeg har trænet her i 14 år, så jeg er begyndt med 16. Jeg har selv været kampbokser, og er det indimellem også nu, men det er afslutning stille og roligt. Jeg har rundt omkring 70 kampe, og ellers plejer jeg at stå som træner i hjørnet og prøve at få mine bokser på en god vej, når de er oppe i ringen. Vores gruppe er meget blandet. Det kommer nogle unge. De må tidligt starte med boksning i Tyskland, når det er 10 år gammel, og så er det uden grænser. De fleste de er så rundt omkring 18-20 år, men den yngste vi har lige nu, jeg tror han er 12, og så går det op til 40. Det kommer mere og mere piger hen ad vejen, men de fleste er drenge og mænd som bokser. Men i de sidste par år er det blevet mere og mere kvindefolk og pigerne, som er kommet til det. Så der er nogen, som bare vil trænere lidt og bare vil tabe sig lidt. Det er faktisk de fleste, tror jeg, som kommer, som bare vil få nogle muskler og tabe sig et par kilo. Og så er det nogen, de vil gerne blive kampbokser, og de vil gerne blive landsmester fra Slesvig-Holstein for eksempel, eller tage til en tysk mesterskab på et eller andet dato, når de har været her et par år. Det tager lang tid, inden man er en rigtig kampbokser. Så vi sender ikke nogen i ringen, før de har træneret i 1 år. Og så er det også først helt nal. Så skal de først langsomt starte og trænere. Boksning har jo en lang tradition i Flensborg, og det var begyndt lige før den første verdenskrig, og så fortsætte langsomt. Det var jo lige pause mellem krigerne, og så har den her bokseklub, eller vores Sparta, lige været i nogle forskellige foreninger, og også har været selvstændige imellem, hvor vi også har været i Bundesliga, hvor det så også har Klitschko har jo også bokset en sæson for os, lige efter hans bror fik med guldmedaljen ved de olympiske spil. Vi er jo sådan set en dansk forening her i Flensborg for de danske mindretal, men der er ikke så mange danskere herinde, eller heller ikke så mange med en dansk baggrund. Så vi har så rundt omkring 100 medlemmer i bokseklubben. Og ud fra det der måske 7, som har en dansk baggrund og som taler dansk. Så vi er jo en åben forening til alle, og ikke kun til dem, som er i dansk mindretal. Hvis man har gjort det bedste, man kan gøre, så har man jo nået det, man egentlig skulle. Og hvis en modstander bare var bedre, så kunne man ikke gøre mere. Men hvis man giver op fra starten af og siger, at man giver ikke, man stopper nu her, og træneren skal smide håndklæde, så at kampen er stoppet, så jeg tror, det er den største frygt, som man har som bokser. Vi støtter dem og prøver alt at gøre for dem, så de kunne op til deres drømme.